Der er vist ikke nogen her i Danmark, der ikke er klar over, at danske soldater har haft en del mission i Afghanistan siden 2006. Vi er nu nået til det tidspunkt, hvor man er begyndt, eller rettere sagt, overvejer at trække sine soldater hjem, men der vil dog fortsat være nogle soldater dernede. En af dem, som har gjort tjeneste i Afghanistan, er min gæst, Kim Thygesen. Og jeg vil gerne sige velkommen til dig. Du har jo været udsendt to gange, og jeg vil godt starte med at snakke lidt med dig om, hvordan det var at komme hjem efter sådan en mission. Det må have været sådan, at man jo ind og siden har glædet sig til at skulle komme hjem, men hvordan var det, da først det var en realitet? Jeg har altid sagt, at jeg har ikke noget imod at blive udsendt. Jeg frygter mere at komme hjem. Når du kommer hjem, så er det der, alle oplevelserne skal pakkes ud og revurderes. Og tænke så. Og det kan være meget hårdt, og det kan være et tungt arbejde. Og mange gange så glemmer man det. Så tager man måske bare nogle af de få ting og lige tænker lidt over. Men man har så travlt med at være sig selv. Du har været blandt rigtig mange mennesker i lang tid, eller måske har du bare været sammen med en lille gruppe, men du har hele tiden haft nogle folk omkring dig. Så den her søgen efter lige at være sig selv i et stykke tid er meget stor. Men samtidig med, har man stadig brug for hinanden. Man har brug for at snakke sammen, og man har brug for at være der for hinanden. Så en ferie på 3 uger er jo fantastisk, når man kommer hjem, men det er ikke lige det, man har brug for. Eller det er ikke det, alle har brug for i hvert fald. Samtidig med, at der den manglende forståelse fra folk omkring en, men også folk, der ikke kender en. Den manglende kendskab til, hvad jeg har været udsat for. For hvad vi har været for. Ja. Og samtidig med at kunne leve sig ind i af de ting, vi faktisk har oplevet, ikke bare af nogle få ord, men faktisk noget, der har sat sig rigtig, rigtig dybt i os. Men samtidig med, at det også svært for os at skulle forklare os, og skulle fortælle folk om, at nu har jeg været i Afghanistan, jeg har oplevet det og det. Jeg har altid gjort det, at jeg prøvede at sige til folk til at starte med, at jeg vil meget gerne snakke om mine ting, jeg vil meget gerne snakke om mine missioner. Men I skal bare huske, at jeg kan kun give jer ord. Jeg kan ikke give jer den varme, der var dernede. Jeg kan ikke give jer den lugt af sved og blod og krudt. Jeg kan ikke give jer de høje brag, og jeg kan ikke give jer den angst, der kan være i en, og det høje stress. Det eneste, I får, det er langt under en tredjedel af den oplevelse, jeg har haft. Så I bliver nødt til selv at bygge på. Og det kan være svært for folk, og det er næsten umuligt. Fordi der er ikke nogen, der vil kunne sætte sig ind i alle de ting, der mangler, når det kun er ord, de får. Og det var egentlig også en af de ting, jeg har tænkt på. Nu siger du, at I vil gerne tale om det. Men har folk det ikke ofte sådan, at de ligesom holder lidt tilbage, og de ved ikke, hvordan de skal takle det? Folk kan være meget optaget. I starten synes jeg selv, at det har været meget, at der har været en lidt negativ spiral omkring det at være soldat. Og det har ikke kun været fra folk, som ikke kender noget til at være soldat. Det har også været fra den danske pres, hvor medierne simpelthen har kørt en hedge på et tidspunkt. Det har heldigvis ændret sig til det mere positive, men jeg kan sagtens forstå, at folk er tilbageholdende, fordi hvordan skal man kunne sætte sig ind i noget, som er så ekstremt og uvirkeligt, og egentlig noget, man kun oplever på film, måske. Hvordan skal man kunne sætte sig ind i det, og sætte det ind i sin virkelighed herhjemme i Danmark, hvor alting er trygt. Du kan sagtens køre en tur på motorvejen, uden at skulle tænke over, hvad der ligger i vejsiden. Du kan sagtens køre en tur ud på landet, og ikke skulle tænke over, at der kommer angreb, eller tænke over, at du måske mister din bedste kammerat, som kører bilen bagved eller sidder ved siden af dig. Alle de her stressfaktorer, som der er ved at være i Afghanistan eller andre steder, jamen de er væk. De findes ikke i Danmark. Danmark er et dejligt, trygt land at være i, hvor at det, man mest kan komme til at diskutere over, det er, om det regner eller solen skinner for meget. Så det er jo klart, ja. at du ikke kan sætte dig ind i, at jeg har ligget og ydet førstehjælp til en kammerat, der måske har fået sprunget sin ben af, eller der landede en motor ved siden af mig, eller en af mine kammerater er blevet ramt i hovedet af skud. Ja. Og vi har stået der og forsøgt at genopleve ham og holde ham i live. Ja. Og efterfølgende har vi stået og vasket blod af fra væggene og fra gulvet, for at være klar til den næste, der kommer. Ja. Det er jo et ting, du ikke oplever i Danmark. Ja.
heldigvis. Ja. Det er faktisk lidt det samme, fordi nu har jeg talt med nogen, der har været med under 2. verdenskrig, og så har jeg engang stillet dem det spørgsmål, efter deres ophold i KZ-lejr, hvor jeg så sagde til dem, hvorfor der ikke blev talt om det. Ja, sagde de, hvis vi ville fortælle det, så ville folk ikke tro, det var sandt. Mm. Og det er faktisk lidt det, du siger også der. Ja. Altså, man kan slet ikke forestille sig, hvad det er, man er udsat for. Men det korte og lange, det er jo altså, at du har haft den mission, og efter du så er kommet hjem, hvad har du så ligesom kæmpet med? Jamen, der har jo været både det at komme tilbage til den normale hverdag, og være en del af forsvaret igen, og arbejde videre med det næste mål. Men samtidig med fik jeg også mulighed for at arbejde med at prøve at få indført en flagdag i Danmark for udsendte. Ja. Jeg mente, det var vigtigt, at man satte fokus på de folk, som tager afsted. Ikke så meget det at skulle sætte fokus på uniformen. Det har ikke noget som helst med uniformer at gøre, men decideret, at man kigger på, at der er et menneske i den her uniform. En landsmand, som tør at tage afsted til blandt andet Afghanistan, men også Afrika, mange andre steder rundt om i verden, og har været udsendt før også. At den vilje og det mod og den lyst til at yde en indsats for, at andre mennesker kan føle sig trygge og få lov til at tro på, at de kan opleve dagen i morgen. Jamen, det skal der være noget, vi er stolte af som danskere. Og så er det lige meget, om du er udsendt til Cypern, eller om du er udsendt til Afghanistan. Det gør ingen forskel, for vi alle sammen har været med til at vise flaget, og vi alle sammen har været med til at yde en indsats. Vi havde ikke kunne arbejde på det professionelle plan, vi gør i dag, hvis det ikke havde været for, at vi har haft udsendte soldater på Cypern blandt andet. Det har jeg også tænkt mig, at vi skulle tale om netop flagdagen, og der har du jo virkelig gjort en indsats. Hvordan opstod ideen med, at du gerne ville have, at vi her i Danmark skulle have sådan en dag, hvor man markerer disse ting? Men det startede jo lidt i Afghanistan, hvor at man så den her store støtte, der var fra Storbritannien til deres soldater, fra amerikanerne til deres soldater. Storbritannien havde blandt andet en radiokanal, der sendte 24-7 fra Storbritannien, med hvor soldaterne kunne høre det nede i Afghanistan, i Irak, Kosovo, mange andre steder, hvor de var. Og samtidig med, at kunne familien derhjemme høre det, og det vil sige, at man kunne ringe ind som familiemedlem, ringe og ønske tillykke til sin udsendte soldat, eller soldaten kunne ringe til den her kanal og så sende en hilsen videre, og de kunne lave programmer i de forskellige lande, de havde udsendte soldater. Udover det, så havde de deres vejrudsigter et decideret udsendelser fra missionsområderne også, og fortalte omkring, hvordan vejret var, og hvordan deres soldater havde det. Og det var der hver gang. Så finder man ud af, at Danmark sender DR til Afghanistan, men der er ikke nogen, der ved, at de gør det. Der er ikke noget i fjernsynet omkring os. Der er ikke nogen opbakning på nogen måder. I USA, der har man jo blandt andet også nationaldag. Det har de også i Storbritannien, Frankrig, ja. Mange andre steder, hvor at man hylder den her lyst og engagement for at tage ud. Og det er jo stadig vigtigt at huske, at det har ikke noget med uniform at gøre. Nej. Det har noget med den person og den lyst, der driver, at man har lyst til at tage ud. Det har intet med uniform at gøre. Det er jo lige meget, om det er en soldat, en politimand, en læge eller en nødhjælpsarbejder, eller hvad det er, der tager afsted. Det har intet med uniform at gøre. Nej. Det har det kun med personen at gøre. Ja. Hvordan fik du det så, skal vi sige, genetableret her i Danmark? Jamen, jeg skrev et langt, langt brev til daværende forsvarsminister Søren Gade, som ringede til mig, og hvor vi havde en lang snak om nogle forskellige ting. Og han gav mig egentlig boostet til at gå videre med det her. Og så var det jo, jeg startede lidt med en hjemmeside for at se, hvad det ville bringe, og det gav lidt. Og så lige pludselig, så var der medier på, og så kom der en artikel i, jeg tror det var Jyllandsposten dengang, og så var der en politiker, der så det, og kørte lidt med på den, og så blev det lidt større, og til sidst så kørte TV2 et indslag, og det nedlagde fuldstændig min hjemmeside og min mailbox med folk, der skrev ind med støtte til de danske soldater og generelt til folk, der har været udsendt. Så kom Carsten Nonbo, politiker, en år forsvarsordfører for Venstre. Og han og jeg kørte så et samarbejde med at prikke lidt til folk her og der og prøve at bygge det op. Det gik rigtig godt. Jeg gik i medierne, og han snakkede min sag på Christiansborg. Og
Det er ikke fordi, at det gik hurtigt, det gjorde det jo ikke. Det tog jo helt op til 3 år, ja, før vi fik indført det her. Ja. Men det lykkedes, og det var fantastisk. Også at se på betydningen, ikke kun for soldater, der tager ud igen og igen, men også på familiemedlemmer, pårørende til soldater og andre. Men lige så meget at høre soldater, der har haft det psykisk dårligt, fortælle, at det her det var faktisk et skulderklap i den rigtige retning for dem. At det gav lige et boost til at ville noget mere. Ja. Men samtidig med også høre for ældre veteraner, der havde været udsendt, at den her kæmpe store betydning af flagdagen lige pludselig havde for dem. Ja. Jeg havde den store fornøjelse af at være i Horsens sidste år, inviteret derover til de forskellige eller soldaterforeninger. Ja. Og der så jeg virkelig, hvor meget af flagdagen betyder for den enkelte person. Ja. Og det var den dybt at se, at den her dag, den simpelthen, den gør alt det, som jeg havde håbet, den ville gøre. At den viser danskerne, at de kan være stolte af de personer, der tør og vil tage ud og skabe fred og sikkerhed og hjælpe folk. Ja. Men samtidig vil jeg også se, at den faktisk giver skulderklap til folk, der har behov for det, ja, og for folk, der førhen har været udsendt. Dem før os, der har været udsendt, har om nogen haft det rigtig, rigtig svært med at komme hjem. Det kan godt være, at deres missioner har været en smule blødere end Afghanistan, men man skal stadig huske på, at det er den enkeltes oplevelse på området. Og yes, udover det, så har de jo ikke haft det netværk, vi har i dag. Nej. Altså, de er jo kommet hjem, og så har de fået at vide, tak for din opgave, og tak, ja, fordi du har vil gøre en indsats. Og så er de bare blevet sluset ud i det civile liv. I dag der er vi psykologer på. Vi har et stort netværk, der tager hånd om os og prøver at hjælpe os videre. At det så til tider ikke helt fungerer, som det skal, det er sådan en anden side af sagen. Ja. Men vi har langt flere midler i dag, end de havde dengang. Ja. Og de gutter har om nogen fortjent et skulderklap, ja, og er flade bliver hejst. Hvordan havde du det så den 5. september 2009, da man første gang arrangerede flagdagen? Jeg havde det varmt, jeg var i Afghanistan. Så, du var slet ikke med? Ikke herhjemme, nej. Nej. Jeg var i Afghanistan på min anden tur. Ja. Derned til. Så jamen, dagen den var surrealistisk. Jeg kunne ikke rigtig forstå den. Det her det var noget, jeg havde skabt. Jeg blev kørt til Camp Bastion. Vi boede i noget, der hedder Camp Price. Ja. Og var derinde og snakkede med medier og talte i telefon med forskellige journalister og så videre. Ja. Men det var svært. Det var svært at forholde sig til, synes jeg. At være så langt væk. Ja, både at være så langt væk, men samtidig også være ophavsmand til den her dag. Ja. Jeg var rigtig glad for, at jeg faktisk fik lov til at opleve det i Afghanistan, da det var dernede, at de første tanker blev sat i gang. Ja. Men samtidig med, var det meget surrealistisk. Det var ikke til at forstå. Og når man så de mange mennesker på tv og kongefamilien og alt det, jamen sad i den dag, der synes jeg, at jamen, jeg vil ikke tage æren for det. Det kan godt være, at jeg fik en idé, men den her idé var aldrig blevet til noget, medmindre at alle de soldater, der havde været udsendt før mig, havde ydet en professionel og rigtig, rigtig flot indsats. Yes. Så ja, jeg var en mand, der fik en idé, men den har aldrig blevet til noget uden alle dem før mig. Der var med. Ja. Er det så det samme program, der bliver afviklet hvert år ved festdagen? Jamen, det er jo, vi har prøvet at lave en drejebog. Jeg har lavet en drejebog sammen med De Blå Beretter, som er Danmarks internationale veteranorganisation. Den bliver fulgt nogle steder og andre steder. Det er sådan meget, hvad man har lyst til. Altså, jeg håbede jo selv, at forsvaret ville gå meget mere ind på flagdagen og støtte op omkring den. Og gøre den her dag langt større, end den er. En større oplevelse. For mig var målet jo ikke kun et skulderklap til soldater og så videre. Det var lige så meget, at familierne skulle have at vide, at vi værdsætter jeres støtte til os. Ja. Og hvorfor så ikke gøre flagdagen til en oplevelse for lille Oliver på 3 år og til farmor på 89? Og det kunne man sagtens gøre. Vi har alle midlerne i forsvaret til det. Ja. Også i politiet og i brandvæsenet og mange andre steder. Ja. Hvis man tog København som hoved, sted, jamen så har man mulighed for at få flåden til at lægge skibe ind til kaj og lave åbent skib, så man kan komme ind og se skibene og hvordan soldaterne bor på skibene, og man kunne køre køretøjer ind til Christiansborg, så
igen af børn og voksne og nysgerrige kunne få lov til at se køretøjerne. Man kunne lave materiel fremvisning, man kunne lave en overflyvning med F-16 fly, man kunne måske endda lave et flyshow af en eller anden art. Det behøver ikke være kæmpestort, men bare en lille smule. Man kunne lave konkurrencer i form af tattoo, det man kender fra Edinburgh, hvor de spiller på trommer og sækkebiler og alt sådan noget. Ja. Det kunne man også sagtens lave derinde. Altså gøre dagen til en oplevelse. Ja. Ikke kun for soldater, men for hele familien, for den normale dansker i Danmark. Det er jo en dag, hvor vi alle sammen vi skal være glade og stolte af det, som er udrettet af folk, vi er nationalt forbundet med. Vi skal snakke lidt om, når I nu kommer hjem dernede fra. Du har været lidt inde på det, det der med, at I skal ligesom prøve at finde en hverdag igen. Hvordan har forsvaret ændret sig med hensyn til at, skal vi sige, at hjælpe jer videre? Jeg tænker på, hvordan, når I nu kommer hjem, du sagde før, så blev de bare sendt hjem. Men det er noget med i dag, der indgår man stadigvæk i, i noget træning i forbindelse med den næste gruppe, der skal ud. Ja, der bliver sendt x antal folk fra hvert hold videre over at hjælpe med uddannelsen for det nye hold, der skal afsted. Ja. Ja, det må så være holdet. Ikke holdet lige efter en, men holdet igen. Ja. På den måde sørger man hele tiden for, at det er friske erindringen fra Afghanistan. Udover det, så har forsvaret nogle forskellige projekter, hvor man prøver at få soldaterne til at komme fra det, der hedder battle mind til home mind, hvor man simpelthen kommer ned i gear igen og prøver at få en hverdag op at stå. På det punkt er forsvaret rigtig, rigtig dygtig. Forsvaret desværre langt bagud på det, der hedder udslusning, altså fra det militære system til det civile system. Og det er næsten ikke eksisterende på nogle områder. Forsvaret mangler noget nyt syn på, hvordan kan man klare den her, det her veteranarbejde og det her for de psykisk sårede, men også for lige så meget for de fysiske. Og for dem, som egentlig bare skal videre, og egentlig bare lige har det svært i overgangsfasen. Det er jo en identitetskrise, mange af dem, som stopper i forsvaret og skal videre, havner i. Men i min verden, der vil det perfekte arbejde, det vil være et tværfagligt samarbejde mellem fysioterapeuter, læger, sygeplejersker og ergoterapeuter. Hvis man kunne få det bygget op, så vil man have den fantastiske kerne til at både kunne hjælpe dem, der er fysisk såret med genoptræning og komme videre, men man vil også kunne hjælpe dem, der er psykisk såret med genoptræning og til at komme ud i det civile liv igen. Problemet er, at forsvaret ikke ser det som en mulighed i øjeblikket, men jeg er ikke i tvivl om, at det vil være det, som vil være det bedste. Forsvaret har alle mulighederne for at genoptræne. De har træningslokaler, de har gymnastiksal. Så hvis man havde et tværfagligt samarbejde, som det jeg nævnte før, jamen, så ville du have hele grundstenen til at kunne hjælpe folk til at komme videre. Ergoterapeuterne vil kunne gå ind og lave boligvurderinger. De vil kunne gå ind for dem, der er fysisk såret. Vil de kunne gå ind og lave de her boligvurderinger og sige, jamen, hvad mangler der? Hvad skal der laves om i deres bolig? Vil de kunne bo i deres bolig? Skal de have en ny bolig? Alt det papirarbejde, som tager rigtig, rigtig lang tid ude i kommunerne, det vil man kunne have lavet for soldaterne og for kommunerne ved det her tværfaglige samarbejde. Hvilket vil nedsætte processen hvordan man kommer videre. Ja. Og det vil jo være fantastisk, ja. Fordi der er rigtig mange, både veteraner, men også andre steder, at den her proces, den tager simpelthen for lang tid, fordi der er for meget papir. Ja, for jeg tænker også på, nu nævner du altså dem, der er skadet på legemet, men psykisk, der er det jo sådan, at det ikke altid er så synligt. Nej. Hvordan kunne man ligesom komme ud over det, fordi en psykisk sygdom er jo virkelig et trauma. Det er virkelig hårdt. Problemet er jo, at du ikke har en mangel, synlig mangel. Ja. Du mangler ikke et ben, du mangler ikke en arm. Det hele er oppe i dit hoved. Ja. For personen selv er det meget, meget tydeligt, men for folk omkring en, jamen, der er det svært at se. Ja. Fordi du virker jo bare normalt. Ja. Du kan være, at du reagerer lidt mere. Du reagerer anderledes i nogle situationer. Ja. Men man skal jo også huske, at de reaktioner, som kommer, virker unormale i Danmark, men er fuldt ud normale i Afghanistan. Ja. Jeg tænker også på det der med at omgås en person, der er psykisk syg. Det kræver jo også noget af omgivelserne, af familien og os andre. Hvad kunne man gøre i den situation? Burde man ikke fra forsvarets side
prøve at, hvad skal vi sige, at hjælpe familie og pårørende. Jo. Giv dem nogle værktøjer. Jo, og her vil en ergoterapeut også være rigtig, rigtig god at have med ind over. Ja. Ergoterapeuter er uddannet til at hjælpe, ikke kun fysisk sårede, men også psykisk sårede personer. De hjælper med angst, depression og mange andre forskellige psykiske sygdomme også. Og de har værktøjerne til at både at hjælpe den psykisk syge, men også hjælpe familien videre. Ja. Når jeg har været udsendt, har jeg altid været fuldstændig klar over konsekvenserne på det fysiske. Altså, jeg har været fuldstændig klar over, at jeg har kunnet miste et ben, at jeg har kunnet miste en arm, eller jeg har kunnet miste begge ben eller armene. Og det har jeg været fuldstændig ærlig. Det har jeg været fuldstændig klarsynet på, og det har jeg accepteret. Og det havde ikke gjort mig noget, kan man sige, at jeg var forberedt på det. Jeg er aldrig blevet stillet de samme spørgsmål omkring skader på det psykiske, som jeg er blevet på det fysiske. Så jeg vil sige, at en fysisk skade havde jeg været meget mere klar på, end jeg havde været på en psykisk. Og det burde man vel tage noget mere hånd om, fordi det kan jo følge en resten af livet, en psykisk skade. Det er helt korrekt. Ja. Men Forsvar har jo også lavet tiltag i missionerne, og der har de jo gjort det, at psykologerne er blandt andet tilknyttet fældpræsten, og det, og de har jo muligheder, men man skal bare passe på, at den enkelte ikke forsvinder i mængden, og det er det, der kan ske, og det er det, der sker i Danmark. Men det kræver jo meget af den enkelte, og ligesom at prøve at komme videre, og der har du jo forskellige aktiviteter i gang. Kan du ikke fortælle os lidt om, hvad du beskæftiger dig med? Du har noget med løb og sådan nogle ting, du laver. Jamen, jeg startede jo med at løbe selv. Jeg har jo selvfølgelig altid været aktiv i forsvaret, men har aldrig løbet motionsløb og sådan noget. Det gjorde jeg så, da jeg gik på det, der hedder CU, civil uddannelse, hvor jeg egentlig bare skulle studere. Men jeg havde stadig det her behov for at træne på et højt niveau. Så jeg gik i gang med at sætte mig et mål, og det hed så, jeg vil gerne løbe maraton. Set i bagspejlet burde jeg måske have sagt, at jeg gerne vil løbe 10 km, og så bygge op derfra, og så sige en halvmaraton, og så en maraton. Men jeg valgte at sige, at mit mål var et maraton, og det træner jeg mig så op til at gennemføre det. Et maraton i København. Efterfølgende er det blevet til 4 maraton, jeg har løbet. Blandt andet i Berlin også, og jeg skal til Washington til oktober og løbe et maraton med US Marines, med et dansk veteran samarbejde, der hedder Team Veteran, som jeg glæder mig rigtig meget til. Ja. Det har så gjort, det er, at jeg har valgt at søge tilbage til min barndomsområde ude ved Lejre og Osted og Viby. Og der har jeg blandt andet i Osted lavet noget, der hedder biathlon, som er løb og skydning. Men hvor at det her løb og skydning er for alle. At vi har instruktører, der står klar til at hjælpe med skydningen, og vi har en afmærket rute, og vi har chip-tagning og diplomer og alt. Og der går alt overskud så til forskellige velgørenhed per gang, vi laver det. Ja. Første gang, vi lavede det, var her i 2013 i april, og der gik halvdelen overskud til Skytteforeningen, Osted Lejre Skytteforening, og så gik den anden halvdel til Veteranhjemmet i København. Nu har vi et her igen, et biathlon, i den 25. august. Og der går overskud så igen 50% til Skytteforeningen, og så 50% til børneafdelingen på Roskilde Sygehus. Og vi glæder os meget. Folk synes, det er rigtig, rigtig sjovt. Og vi har tilmeldt det fra 12,5 år og op til 50 år. Så det er for alle mennesker, og for alle er velkommen. For det vil jeg også spørge om. Hvem deltager i det der? Der er altså åben. Vi har en grænse, der hedder 10 år og op efter, og så kan alle bare. Altså, de tilmelder sig online igennem hjemmesiden, der hedder runningforreason.dk. Og derigennem, der er en online tilmelding, og så kører det hele af sig selv. Og så møder man op, og så har vi sørget for alting. Og der er gerne mange glade smil, men også trætte mennesker nogle gange. Løberuten er kun 2 km, så det er til at kunne være med. Ja. Og den løber man så 4 gange, og ind imellem der er der så skydninger. Ikke? Ja. Udover det, så har jeg lavet det, der hedder 7 km, 14 halvmaraton og maraton løb i et ude på Letterborg Slot, som var fantastisk. Vi havde 22 deltagende, der mødte så, eller 17 deltagende og 22 tilmeldte, ud af en maksgrænse på 30 personer. Det var sat op som et testrun, altså vi skulle høre, hvad folk synes om ruten og omgivelserne. Og så blev det lavet sådan, at man løb samme rute flere gange. Hvilket gør, at man løber sammen
Altså dem, der løber en 7 km, jamen, de løber også sammen med dem, der løber maraton. Så det er en meget socialt og meget anderledes løb. Og vi havde både folk, der havde løbet over 100 maraton, og vi havde folk, som aldrig havde løbet maraton før. Vi havde folk, der bare skulle løbe en 20 km. Vi havde folk på alle distancer. Ja. Og alle synes, at det var Danmarks smukkeste rute. Udover det var det så også Danmarks hårdeste rute, men stadig de smukke omgivelser, der er ude ved Lettreborg Slot, som jeg har nydt meget af, da jeg var barn, var noget, jeg kunne give videre til folk også, og det var jeg rigtig, rigtig glad for. Hvad betyder det for dig at være med og glæde andre med sådan et arrangement, eller med sådan nogle arrangementer? Jamen, det betyder meget for mig. Løb har jo givet mig en måde at kunne stresse af på. Jeg har haft et stort behov for at kunne finde mig selv og kunne stresse ned efter forsvaret af min mission. Der har været en masse ting, som ikke har været kommet op af rygsækken, som har gjort, at jeg har haft et behov for at køre lidt ned i gear og finde mig selv. Og mange af de tanker, jeg har haft, når jeg var udsendt, har altid gået hjem igen. Men samtidig med har skytteklubben i Osted været et sted, jeg kom meget, da jeg var dreng, sammen med min far. Og de har jo givet mig en masse ting igennem min barndom, og det havde jeg lyst til at give tilbage igen, og det gør jeg så ved efter at have kontaktet dem og hørt, om de kunne tænke sig at være med i det her projekt med at lave noget løb og skydning og blande de to ting sammen. Så derfor får de 50%. De stiller selvfølgelig også folk og våben og sådan noget til rådighed, men det var vigtigt for mig, at de også fik en del af det overskud, eller det eventuelle overskud. Det er jo ikke sikkert, at de laver overskud hver gang, men så længe det går i nul, så er vi glade, og hvis der kommer et overskud, jamen, så går 50% af dem til dem, og så går 50% til velgørenhed. Hvor på Lettreborg, der går det mest, altså det går 100% overskud til velgørenhed. Ja. Og så var vi så heldige, at Lettreborg, de valgte at sponsere 550 kroner sidst også, så overskuddet blev endnu større. Så det var jo rigtig, rigtig fedt. Vi skal lige høre, fordi du har jo også prøvet at gå ind i og få en uddannelse, efter du har forladt forsvaret. Hvad er ideen med, at du gerne vil være ergoterapeut? Jamen, ergoterapeuten kom sådan lidt ind for højre. Jeg kom lidt tidligere hjem for hold 9, eller for hold 8, end var planlagt, grundet af en stresstilstand, så jeg kunne fortsætte mit arbejde. Så jeg vidste jo godt, at min tid i forsvaret lagde mod enden, desværre. Men så måtte jeg jo se videre, hvad kunne jeg komme til at arbejde med. Og ergoterapifaget for mig er alt det, jeg har gennem mit liv har levet for, at man skal huske, at de mest simple ting kan være en kæmpe stor problemstilling for et menneske med en skade. Og derfor var min motivation at skulle komme ud og kunne lave lidt veteranarbejde, ud over det, altså være en del af det her ergoterapifag. Man kom ud og hjælpe soldater, der har det svært ved at komme videre eller har nogle psykiske skader, men det har selvfølgelig også udviklet sig gennem uddannelsen til, at det er blevet bredere område. Altså, jeg vil rigtig gerne ud og arbejde med folk, som har et behov. Og det kunne også godt være, at man kunne få lov til at komme ind over og hjælpe folk, der gerne vil træne sig op i forskellige sportsgrene og gerne vil til paralympisk lege. Det kunne jeg sagtens se en mulighed og noget, der kunne være rigtig sjovt. Men kort og godt, du vil gerne arbejde for at være med til at hjælpe andre mennesker til at få et bedre liv. Ja. Men her til sidst skal jeg lige høre, når du nu ser tilbage på alt det her, hvad har det så betydet for dig, hvor du står i dag? Ja, det var et godt spørgsmål. Jamen, jeg har udviklet mig på mange punkter. Jeg har jo været lidt rodløs, og der er mange mennesker, der nok også går ved, at skoletiden har jo heller ikke været noget for mig. Men jeg har fundet mig selv, og jeg er blevet et andet menneske, og mere grounded, tror jeg. Ja. Og jeg har fået et helt andet syn på livet. Jeg lever mere i nuet, og jeg holder af at hjælpe mennesker, og jeg holder af at være den person, jeg er. Ja, men jeg vil gerne sige dig tak for det, du ville fortælle om det, og jeg vil ønske dig rigtig meget held og lykke med alle dine gøremål fremover. Tak skal du have, og til seerne, tak for nu og på gensyn.